europæer? Nej, okay. Nå, der ligger Danmark. Super. Det var det. Ja. Så er det den 24. december. I Gekko Gamma Sjol. Nu sker det. Ja, nu det sker vel ikke. Det er nu. Vi har bare, altså vi har hele brædet. Hele, altså det bliver fuldstændig sæt. Eller kæmpe bomber. Fuldstændig. 24. december, I har jo gået og ventet på den her dag. Og vi har optaget over 9 timers. Hvis man ser det hele i træk, så er det over 9 timer og et kvarter. Shit, I nogen er der, I har siddet og set det. Jeg har selv skulle sidde og se det alt sammen. Så hvis vi følger med os udenfor, så laver vi the big freaking final. Vi gør det. Er du klar? Ja. Shit, hvad er det? Det var en poser. Det var ikke det. Så der... Så blev det jo jul alligevel med sådan en brav. Brav og en fest, dog. Brav og en fest. Ej, bare rolig. Det er fordi, vi tager på skiferie snart. Os, og så Nikolaj og Ditlev. Så, og så filmer vi, vi har begge to GoPro med, så I skal nok få noget mega fedt. Men det er jo en poser. Ja, det bliver nok ikke så meget. Det bliver ikke så fedt som det her. Nej. Så... Glæder mig jul.